Jamen hallo, og velkommen til tilbage til en ny video her. Det er jo så lørdag den 2. september, og i dag der skal vi simpelthen lave forordnetaget. Og det, at vi har de her samtlige ting, der står herude. Så det bliver interessant, og det gør jeg sammen med min svigerfar. Min svigermor, hun kommer først senere i dag, hvor hun så skal gøre det rent ind i huset og noget af den stil. Så det er i hvert fald det, vi skal lave stort set det meste af dagen. Så det er for noget, jeg ser meget frem til at lave. Jeg er stadig på Falster jo. Det er inde på min svigerfamilies sommerhus, som jeg står lige ved jo. Så de er i gang med at sælge, så hvis du overvejer at købe noget, så kan du bare give dem i ring, og så er den hjemme jo. Lad mig se. Er der noget mere spændende i dag? Jeg tror, det kunne være lidt sjovt at høre, hvis jeg nu kan få lov til at tage en natkørsel i dag. Eller tage hen til sådan en lille havn, ikke så langt væk fra der, hvor de bor. Så jeg tror, næste gang vi ses igen her senere på aften, når jeg lægger den her nummer 2 video ud, ikke den her, men den næste her senere i dag, så bliver det en tur med natkørsel. Jeg ved ikke, om det bliver en længere video på 2 minutter, eller det bliver 25 minutter. Jeg tænkte, det er ret sjovt at prøve. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en lang video på 25 minutter, hvor man bare går ind i bilen, sætter kameraet op, kører, går ud af bilen, går rundt og snakker til sidst. Det går ret sjovt nok. Så det tror jeg. Og så tror jeg, vi vil have lidt en sjov kostume på. Men det får jeg jo lov at se, når det sker. Godt, er der mere at snakke om? Nu kan jeg se, at jeg har 13 sekunder endnu. Men ja, vi skal bare stort set gå i gang med ordne sommerhuset. Og ja, det ser jeg rigtig meget frem til. Sammen med svigerfaren. Kan jeg have rigtig godt til at ses igen så. Hej!